Varm bitumen er et produkt, der skal håndteres med stor omhu og omtanke. Kommer det i kontakt med huden og ikke afkøles, vil det fortsætte med at brænde gennem huden, hvilket kan beskadige de underliggende muskler. Sker dette, vil det kræve operation, hvilket sandsynligvis vil medføre en længere periode med intensiv fysioterapibehandling. Selv derefter kan det tage op til 3-5 år, før arrene er fuldstændig helet. Dette kan have en betydelig indvirkning på både den tilskadekomne og hans familie. Denne præsentation, sammen med vores håndbog og Nynas anbefalinger, baseret på dokumentation fra Eurobitumen om sikker håndtering af bitumen, understreger den bedste praksis i Europa for sikker levering af bitumen. Bitumen klassificeres ikke som et sundhedsfarligt produkt, men for ADR Vejtransport er bitumen klassificeret som farligt gods på grund af den høje temperatur. Når det opvarmes til høje temperaturer under transport og til håndtering, kan bitumen udgøre en risiko for alvorlige brandskader. I modsætning til sundhedsfarlige produkter som for eksempel syre eller benzin, kan man under tiden glemme, hvor farligt bitumen kan være, og det er derfor let at overse de grundlæggende ting, vi skal gøre for at håndtere bitumen forsvarligt. Indholdet i denne DVD handler netop om at hjælpe alle med at komme uskadt hjem fra arbejdet hver dag. Teamet hos Nynas er stærkt engageret i at hjælpe vores kunder og partnere med at arbejde sikkert med vores produkter, idet alvorlige ulykker ofte skyldes en række mindre forglemmelser. Budskabet i denne præsentation kan også læses i Nynas håndbog. Bitumens sikkerhedskurser er vigtige for alle, der er involveret i sikker levering, håndtering og opbevaring af bitumenprodukter. Så du i en nødsituation ved, hvordan du skal reagere. Det er derfor, at vi hos Nynas tror på og understreger vores sikkerhedsbudskab. Observer, tænk og reager. Ved ankomsten til arbejdspladsen skal chaufføren henvende sig til brovægten eller pladskontoret. En repræsentant for kunden vil gennemgå og underskrive chaufførens dokumentation. Vær altid opmærksom på potentielle skader. Tænk over, hvordan de kan minimeres, og foretag så det nødvendige for at mindske risikoen. Chauffører, som leverer Nynas bitumen, er oplært i sikker levering af bitumen. Før de kører fra depotet, foretager de hver dag et sikkerhedstjek af deres køretøj og sikkerhedsudstyr, samt sørger for, at tankvognens afmærkninger overholder ADR-vejtransportkravene. Når chaufføren ankommer til din arbejdsplads, skal han gives en specifik sikkerhedsinstruktion for arbejdspladsen for at sikre, at regler og procedurer på stedet er fuldt forstået. Hvor god er din instruktionsprocedure for arbejdspladsen? God trafikkontrol med skiltning vil hjælpe med at minimere transportulykker. God adgang til leveringsområdet med minimal bakning af vognen er meget vigtig. Observer, tænk og reager skal begynde ved begyndelsen, når du bestiller produkt og kvalitet. Noget så enkelt som at specificere den korrekte mængde bitumen er afgørende for at forebygge ulykker. Er der tilstrækkelig tankkapacitet i dine tanke til at modtage den mængde, du har bestilt? Tjek altid. Sørg derefter for, at dine ordreoplysninger er tydelige og nøjagtige. Observer, tænk, reager. Efter vejning vil chaufføren henvende sig til kundens repræsentant, der skal tjekke forsendelsesdokumenterne for kvalitet og bestilt mængde. Rubrikken vedrørende tankkapacitet på leveringsdokumentet skal være underskrevet. Dette bekræfter, at den valgte lagertank har tilstrækkelig kapacitet til at modtage ladningen. Arbejdspladsen skal have et sikkerhedstilkoblingssystem. Sikkerhedstilkoblingssystemet er vigtigt for at forhindre produktforveksling. Det rigtige produkt i den rigtige lagertank. Bitumen leveres ved temperaturer på op til 200 grader Celsius til asfaltfabrikker. For industrikunder kan temperaturen være højere. Hvordan det leveres afhænger af typen på det system, der er i brug på kundens arbejdssted. Bitumen leveres generelt på to måder, ved hjælp af en stationær pumpe eller trykluft. I Storbritannien bruger 70% af arbejdsstederne et trykluftssystem. Ved denne metode genererer tankvognens kompressor trykluft ind i vognens tank. Når tankvognens hovedventil åbnes, tvinges bitumen ind i lagertanken under tryk. På kontinentet og i de nordiske lande bruger man trykluft såvel som en stationær pumpe.
Dette trækker bitumen op fra tankvognen og pumper produktet ind i enten bunden eller toppen af lagertanken. Pumpesystemet bruger mindre tryk og gør udvikling af dampe mindre. Aflæsning er potentielt det farligste stadie, hvor det er mest sandsynligt, at uheld som overløb kan finde sted under leveringen. Hvis der opstår en læg i en aflæsningsflange eller en slange under tryk brister, kan bitumenudslippet være så fint, at det næsten er usynligt, men det er stadig meget farligt. Før aflæsningen begynder, skal alle personer i nærheden være tilstrækkeligt beskyttet. Er dit personlige beskyttelsesudstyr korrekt, og følger du skiltningen? Det er bedre at forebygge end at helbrede. Det tager kun få sekunder for varm bitumen at brænde gennem huden, hvilket kan føre til flere måneders lidelse eller endda år. Den bedste måde at forebygge dette på er altid at være iklædt det rigtige beskyttelsesudstyr. Ingen person på aflæsningsområdet må ignorere enkeltdele vedrørende deres beskyttelsesudstyr. Tykke, reflekterende kedeldragter skal være tætsluttende ved halsen, og bukserne skal være uden på de knæhøje sikkerhedsstøvler. Der skal bæres en godkendt hjelm med sikkerhedsvisir, samt nakkekrave og passende lange handsker. Chaufføren klargør sit værktøj til brug på aflæsningsområdet. Før aflæsningen skal man altid sikre sig, at bruser eller skyllefaciliteterne er inden for 20 meter fra aflæsningsområdet. Nu er det tid til tilslutning. Et kritisk stadie. Selvom beskyttelsesudstyr er meget vigtigt, er udgangspunktet at undgå ulykker. Chaufføren låser op for sikkerhedssystemet til den valgte tank. Dette giver adgang til leveringsslangens tilslutningsflange. På pumpesystemer vil adgang normalt findes på styrepanelet som funktionskontakter. Indberetninger fra ulykker viser, at selv små fejl under tilslutning eller aflæsning kan have alvorlige konsekvenser. Er leveringsinstruktionerne vist tydeligt på din arbejdsplads? Tilslutningsflangen skal rengøres for at sikre en forsvarlig og sikker forbindelse. Chaufføren skal efterse de pakninger, han anvender ved tilslutningen. De skal være i god stand, uden tegn på skade, for at sikre, at tilslutningen er sikker og forsvarlig. Slangen skal efterses for tegn på skader. Arbejdspladsens sikkerhedstilslutningssystem må kun give adgang til den lagertanks tilslutningsflange, som udpeges af kundens repræsentant. Med sikret tilslutning kan leveringen begynde. Chaufføren er eneansvarlig for tankvognen, og han skal blive stående ved lukkeventilen under leveringen. Kundens repræsentant skal overvåge aflæsningsprocessen og sørge for, at det kun er autoriseret personale, der har adgang til den 6 meter store begrænsningszone. Tanken skal have en selvstændig niveauadvarselskontrol for overfyldning. I dette eksempel bruges der overvågning i trafiklysstil. Måleinstrumenterne skal til stadighed overvåges under påfyldningen af tanken. Her viser det grønne lys, at tanken har tilstrækkelig sikker kapacitet til at tage imod en levering. Dette betyder, at når leveringen er færdig, vil 10% af tankens kapacitet udgøre et tomrum over bitumen. Hvor der bruges et trykluftsystem, rummer dette område den luft, som blæses igennem leveringsslangen og lagertankens rør, når en levering er færdig. Den ekstra tankkapacitet sikrer ligeledes, at forsvarlige interne tryk bevares, når bitumen ekspanderer i varmt vejr, så overløb, lækage undgås. Hvis lampen viser gult, som i denne simulering, har tankkapaciteten nået den sikre fyldningsgrænse, og man skal stoppe leveringen. Her er det gule advarselslys forbundet med en akustisk niveaualarm. Systemet skal indeholde en akustisk alarm. Hvis aflæsningen ikke stoppes, vil det røde advarselslys blive aktiveret. Dette viser, at tankens forsvarlige arbejdskapacitet er blevet overskredet. Sikkerhedsmarkenen med tomrum inde i tanken ville være for lille med alvorlig fare for tilfældigt overløb.
Uanset hvilket niveaualarmsystem, der anvendes på din arbejdsplads, skal leveringen stoppe, når alarmsystemet aktiveres. Kundens repræsentant skal ligeledes være fortrolig med denne procedure. I det tilfælde en hændelse hindrer en chauffør i at udføre nedlukningen af bitumenstrømmen. Hvis der ikke er nogen umiddelbare fare til stede, vil chaufføren lukke ned for tankvognen ved brug af nødproceduren. Der sidder flere nødstopknapper rundt omkring på vognen. I dette eksempel sidder der to bagerst på vognen og to på midten, en på hver side. I en nødsituation skal man finde den nærmeste nødstopknap og aktivere den. Find hovedstopventilen, også kendt som bundventilen. Denne sidder på bagsiden af vognens fortovsside. Drej den i urets retning, indtil den lukker helt. Åbn den nødstopknap igen, som tidligere blev aktiveret. Find håndtaget til luftfordelerventilen, der sidder under hovedstopventilen, og drej det til den åbne position. Dette er kun for trykudligningssystemer. Afbryd til sidst tændingen i førerhuset. Det vil slukke for tankvognens motor og afbryde elsystemerne. Efter den fuldførte nedlukning skal chaufføren henvende sig til kundens repræsentant. Nødinstruktionerne på din arbejdsplads kan eventuelt afvige. Efter nedlukning vil chaufføren gøre kundens repræsentant opmærksom på situationen ifølge proceduren, han fik ved ankomsten. Nynas vil med glæde tilvejebringe en præsentation af sikker bitumenlevering, som vil inkludere en tank-nød-nedlukning. Ved nødnedlukning er tankvognen ved levering med trykluft. Find den passende nødstopknap og aktiver den. Luk hovedstopventilen. Åbn den nødstopknap igen, som tidligere blev aktiveret. Åbn luftfordelerslangen for at tømme rørføringen. Sluk for motoren ved at dreje tændingsnøglen. Når man går tilbage til leveringen, er alt normalt. Aflæsningen er færdig, og målerne bekræfter, at den sikre tankkapacitet er bevaret. Alt er fuldført i henhold til instrukserne. Chaufføren kobler nu tankvognen fra bitumen tilførselsslangen. Det er chaufførens ansvar at låse sikkerhedstilslutningen. I dette eksempel leveres nøglen tilbage til pladskontoret, og papirarbejdet gøres færdigt. Chaufføren skal efterlade aflæsningsområdet, som han fandt det. Rent, sikkert og forsvarligt. Men den sikre levering af bitumen er kun en del af vores historie. Observer, tænk og reager skal altid overvejes på baggrund af den måde, personer har adgang til arbejdspladsen på, hvordan du lagrer bitumen og hvordan området vedligeholdes. Alle arbejdspladser er forskellige. Har du vurderet risici på din arbejdsplads? Adgang til arbejdspladsen skal starte med en introduktion. Forstår de besøgende dine regler? Forstår de, hvad de skal gøre i en nødsituation? Denne enkle kommunikation er omdrejningspunktet for sikkerhedskulturen på arbejdspladsen. Gennemgå din arbejdsplads og betragt det fra en besøgende synspunkt. Hvor er risici? Er der let adgang til tilslutningsstedet med jævnt underlag og ingen hindringer? Er der opstillet afspærringer omkring bitumen leveringsområdet for at beskytte både personale og aflæsningen mod almindelig trafik på stedet? Er området tilstrækkeligt belyst? Det er et krav at have regelmæssigt rengjorte beholdere til slangetømning. Er der fri plads til chaufførens arbejde, når han kobler tankvognen til påfyldningsflanchen? For at undgå fejl, er alle tanke- og forsyningsslanger tydeligt afmærket med tanknummer og kvaliteter. Endelig skal du overveje dine nødforanstaltninger. I en nødsituation er der en klar procedure for underretning af personalet på stedet. Er dine brandslukkere lette at finde? Husk, at det skal være skum- eller pulverslukkere. Brug aldrig vandstråler mod brændende bitumen. Dette vil bare sprede ilden. Har du installeret nødbrusere eller en skyllefacilitet inden for 20 meter fra aflæsningsområdet? Hvis det bruges, er der så en akustisk alarm. I de fleste tilfælde vil skader ved forbrændinger reduceres markant, hvis huden hurtigt skylles med koldt vand. Sørg for, at du har tilstrækkelige eurobitumenkort om forbrændinger parat. Det giver vigtige oplysninger om behandlingen af bitumenforbrændinger. Og til sidst, hvis det værste skulle ske,
er der så en sikker udgang fra leveringsområdet. Hvor god er adgangen til din plads og dine nødforanstaltninger? Dernæst kommer vi til lagringen af bitumen på arbejdspladsen. Hvor er risici? Mange hændelser, som forårsager overfyldning af tanke, skyldes fejl på tankmålere. Er dine installerede målere kalibreret, tjekket og regelmæssigt efterset i henhold til Eurobitumen anbefalingerne? Det er også god praksis at have en uafhængig visuel og akustisk højniveaualarm installeret på lagertankene. Disse skal ligeledes vedligeholdes i overensstemmelse med Eurobitumen anbefalingerne. Hydrogensulfid, svovlbrinte, er en giftig og brandbar gasart, tungere end luft, der kan ophobes i hovedrummet af lagertanke, som indeholder bitumen, og kan nå potentielt livsfarlige og dødelige koncentrationer. Områder omkring mandehuller og udluftningsrør er risikoområder for udslip, især under påfyldningsarbejde. Der er også risiko for potentielt farlige koncentrationer i lastrummet på tankvogne. En anden større risikofaktor er placeringen af overløbs- og udluftningsrør. Er dine placeret således, at de ikke udgør nogen risiko for chauffører og personalet? Hvis de udgør en risiko, skal de flyttes snarest muligt. Du skal altid inspicere dine tanke efter en fast vedligeholdelsesplan. Tankens udluftninger skal omhyggeligt rengøres for at forhindre tilstopning. Frie udluftninger forhindrer opbygningen af vakuum, når bitumen losses fra tanken. Fri udluftning beskytter den imod beskadigelse. Endnu vigtigere, frie udluftninger forhindrer overtryk i tanken under påfyldningen, hvilket indebærer en risiko for et katastrofalt brud i de svageste punkter. Desuden er lagertemperaturen en vigtig risikofaktor. Du skal altid lagre normale pendkvaliteter af bitumen ved de temperaturer, Eurobitumen anbefaler. For særlige kvaliteter henvises til de temperaturer, Nynas anbefaler, som kan ses på de relevante sikkerhedsdatablade. Alle disse temperaturer er blevet beregnet for at minimere udviklingen af dampe. Hvor præcis er temperaturkontrollen på din arbejdsplads? Hvis den får lov til at stige, vil emissionerne af partikler og kulbrinter stige. Det mest farlige er, at en dårlig temperaturkontrol øger udslippet af svovlbrinte, en gasart, der er både brandbar og meget giftig. Det næste, man skal tænke over ved opbevaringen af bitumen, er ild. Hvis en brand starter i nærheden af en lagertank, skal man altid ringe til brandvæsenet. Du må ikke forsøge selv at slukke branden. For det første er der risiko for selvantændelse, hvis bitumen er lækket ud i tankisoleringen. Hvis isoleringen er blevet forurenet med bitumen, skal den udskiftes. Hvis forurenet isolering ikke kan udskiftes med det samme, kan man gøre brandrisikoen mindre ved at sprøjte vand ind ved brug af dyser. For det andet kan der opstå brand inde i tanken. Denne type brand sker oftest, når bitumenniveauet falder under det anbefalede niveau på 300 mm over varmeelementet. En tredje faktor er termostatfejl, hvilket kan føre til overophedning og antændelse af bitumen. Er dine niveauer overvåget godt nok? En sidste mulig grund til intern brand i tanken er forkert udluftning, hvilket fører til, at antændelige aflejringer i tanken antændes. Hvis bitumenrester eller brandbare dampe også antændes, vil det medføre en alvorlig situation. Kig på udluftningen i din tank. Et enkelt, permanent, åbent ventilationsrør, som overholder aktuelle forskrifter, vil formindske brandrisikoen. Disse ventilationsåbninger forhindrer tværluftstrømninger forårsaget af flere udluftningssystemer, hvilket man ved kan føre til selvantænding. Der findes også en anden, mindre indlysende fare forbundet med varm bitumen. Tilstedeværelsen af vand. Hvis vand kommer i kontakt med varm bitumen, vil blandingen hurtigt ekspandere til omkring 1700 gange dens oprindelige volumen og komme i voldsomt udbrud. Hvis der er vand til stede i en tank, som skal fyldes op, vil resultatet være katastrofalt. Overkogningen vil under enormt tryk blive tvunget gennem ventilations- og overløbsrør, hvorved kogende bitumen vil vælte ud over det omkringliggende område.
Observer, tænk og reager. Ulykker med bitumen sker ikke altid på grund af et enkelt fejltrin. Ofte sker uheldene på grund af en række mindre uagtsomheder. Det er derfor vigtigt altid at være opmærksom på enkelthederne. Tankvognen skal være ren og tør før læsning. Sørg for, at mærkning og skiltning på din vogn er korrekte. Ha' den rigtige dokumentation til læsning og derefter levering. Bær altid det rigtige personlige beskyttelsesudstyr. Introduktion til arbejdspladsen skal omfatte dine særlige regler og procedurer. Ha' en fast vedligeholdelsesplan for kalibrering af dine måleinstrumenter og niveaualarmsystemer. Efterse og vedligehold regelmæssigt opvarmningsudstyret og isoleringen af din tank. Overhold de anbefalede lagertemperaturer. Efterse og vedligehold sikkerhedsudstyret regelmæssigt. Hold dine overløbs- og udluftningsrør rene. Sørg for tydelig afmærkning af tanke, målere og ventiler. Efter en større vedligeholdelse, nedlukning eller installation af nyt udstyr, skal man altid sørge for, at tankene er tørre før påfyldningen. Aflæsning af et produkt skal udføres til en kold tank. Sørg for, at dine leveringsprocedurer er forstået og overholdes. Slutlig, gå altid med det korrekte personlige beskyttelsesudstyr. Førstehjælp ved bitumenforbrændinger. Afkøl det berørte område af kroppen så hurtigt som muligt. Forbrændingen skal skylles med vand i mindst 10 minutter. Ved forbrændinger i øjnene skal man skylle med vand i mindst 5 minutter. Henvis til førstehjælpsudstyret for en praktisk trinvis vejledning, som findes sammen med dit sikkerhedsudstyr fra Nynas. Disse enkeltheder hjælper med til en sikker levering af bitumen. Hvis oplært og ansvarsfuldt personale håndterer bitumen med omhu, kan det leveres sikkert hver gang. Nynas-teamet er engageret i at arbejde sammen med dig og derved hjælpe dig med at opretholde en sikker arbejdsplads, når du bruger vores produkter. Der er adskillige oplysninger til rådighed om sikker levering, opbevaring og bedste praksis i forbindelse med bitumen. Disse kan fås fra Nynas og Eurobitumen. Ved at arbejde sammen, sørger vi for, at alle kommer uskadt hjem fra arbejdet hver dag. For flere oplysninger, besøg www.nynas.com.